der venter lidt af drama, når sønderjyske fredag gæster Aalborg i jagten på forårets første point. Hjemmeholdet har nemlig heller ikke fået sat noget på kontoen endnu, og derfor så tror jeg, at de sætter alt ind på bare at hive det ind. Så kunne man jo overveje bare at spille få mål eller en kedelig uafgjort. Jeg booster også lidt yderligere og går efter 1-1. God kamp.